Hej alle sammen, velkommen til. I dag så sidder vi herinde på strandet igen. Helt alene. Jeg har det, ja. Jeg har desværre ikke helt sådan. Jeg ved ikke helt om, hvordan jeg skal gøre sådan, så jeg får bedre grafik på mine videoer. Men jeg prøver så godt jeg kan at få bedre grafik på mine videoer. Men jeg kan ikke love det. Så skal jeg i hvert fald have hjælp af en eller anden. Og hvis der er en eller anden, der godt ved, hvordan jeg får bedre kvalitet på mine videoer, så skriv til mig noget i kommentaren. For jeg ved i hvert fald selv, at jeg ingen idé har. Det er den næste. Gå væk. Oh my god, seriøst. Helt seriøst. Nå, men lad os bare hoppe herned. Så er det, han godt vil have mig. Forstår jeg altså ikke. Nå, men jeg booster. Han booster sig selv. Det er lidt dumt, synes jeg. Jeg booster. Jeg vidste ikke. Det gør. Nå. Men der godt kan finde ud af at få et få bedre kvalitet på videoen. Bare skriv det ned i kommentarerne. Bare skriv det ned i kommentarerne. Det kunne være mega fedt, hvis en af jer, som i video godt vidste det. For helt personligt, jeg ved ikke hvad det er, og det er OBS og ikke noget andet. OBS. Det er ikke noget andet program. Kun OBS. Så. Kan man lige skille dem her? Det kunne man. Når jeg overlevede. Så det var meget fedt. Men ja. I dag så sidder vi herinde på strandet. Jeg har ikke været inde, så er det meget, fordi jeg spiller også CSGO. Jeg tænker, at jeg også spiller et CSGO game snart, men jeg har bare ikke lige fået til at optage CSGO. Desværre. Men det har jeg altså ikke haft lyst til. Jeg har gået for... Ikke den 20 nede. Okay, godt, det er det ikke. Fordi hvis det var den 20, så var det en selvudløber. Bare. Jeg tåler det i dag. Fuck min selv. Det er. Kæft, den er ikke. Men jeg fandt heldigvis min celle. Så lad os gå ind i min celle. Og så lad os lige høste min farm. Så ja. Jeg ved ikke helt, om der er god kvalitet nu. Men jeg håber der er. Altså, ja, husk at skrive noget i kommentaren, hvis I er gode til sådan noget indstillinger af bandicam og OBS. Hvorfor gør min mus hele tiden det der? Det er pissetændende. Så lige pludselig gør jeg bare sådan der. Hvorfor gør jeg også det der? Så der. Jo, men hvis der er en, der ved, hvorfor at der er dårlig kvalitet, eller bare dårlig kvalitet, så er sød og skriv ned i kommentaren. Jeg vil virkelig godt finde ud af det. Hvorfor at der er så dårlig kvalitet. Ja. Nå, men videre. Nu tror jeg ikke, I helt gider at lytte til mig mere. Nu skal vi ud og flække. Og jeg har i hvert fald tænkt mig, at vi skal... Sådan der.
jeg er lige kommet hjem fra skole. Eller klub. Så. Hvor er jeg? Kom her. Sødt. Come back. Altså, jeg kan godt lide, at jeg er hurtigere end ham. Lol. Det er big fail, han lavede. Wow. Okay, de var så rige med mange. Okay, nu dør jeg. Jeg fik bukserne. Okay, jeg venter bare til ham her kommer op. Og han dør. Det vidste jeg. Sådan. Vi når det heller ikke. Nå, fuck pengene. Ej, jeg magter ikke det her, mand. Hvad skal man lave? Nej, jeg kan så... hvorfor kan jeg hele tiden tilbage? Det er pisse irriterende, mand. Jeg så stop med det der pisse der. Det er ikke sådan det her. Jo her. Okay, hurtigt op. Tryk vejret. Hurtigt ned igen. Please. Please. Warning. Fuck det. Kom nu. Og så ned her hjælpen igen. Ned her hjælpen. Jamen der. Der. Ned her hjælpen. Okay, det nåede jeg ikke. Jeg fik sådan alt undtagen hjælpen. Nej. Seriøst? Det mener du ikke, vel? Oh my god. Det er seriøst. Så kigger jeg ikke på mit liv. Helt seriøst. Synes det er de her. Det går for vanvittigt det her. Synes det er det indre med for vanvittigt. Ned og have tingene igen. Jeg skal have tingene, altså seriøst. Jeg skal have det. Så er tingene henne. Der, okay, op. Ned. Please, Gud over, yeah. I did it. Jeg tror lige, at jeg slapper her. Sådan der, okay, nu havde det. Okay. Hvad skal vi så lige spille? Nå, okay. Så tænker jeg bare, at vi stopper videoen her. Håber I nåede videoen. Håber I vil smide et like. Og måske abonnere, hvis I også er så søde at gøre det. Men ellers så ser vi bare i den næste video. Hej hej.